Manchester City indleder den nye Premier League-sæson mod Sunderland på hjemmebane, og de store favoritter hos Oddsen, det er det også. Men jeg ved, du har et andet spilsak. Ja, fordi jeg tror, der kommer en lille smule usikkerhedsmoment i Manchester City's spil. Guardiola eksperimenterer vildt og blodigt rent taktisk, og jeg synes, det er en meget stærkere offensiv end defensivt hold, trods tilgangen af dygtige John Stones. Så bare et enkelt mål fra Sunderland, det er mit spil. Det er dit spil. Og jeg har faktisk set ud til, at hjemmeholdet vinder en klar sejr. Jeg giver faktisk gæsterne 2 måls forspring på Asian Handicap og spiller stadigvæk 1-tallet. Det synes jeg er godt betalt.